Ja, goddag. Det er Hermans Hjørne. Det er vores lokalhistoriske magasin, og vi dykker ned i Gladsaxes fortid. Og vi har lavet et forløb i øjeblikket, hvor vi er på vej til en lille promenade på vores hovedveje gennem kommunen. Og vi er i øjeblikket på Gladsaxevej, og vi er på vej inde fra byen, havde jeg nær sagt, altså der, hvor vejen starter ved Søborghus, men på det hjørne, hvor der er Gentofte Kommune, og det er jo fra Hovedgaden eller Frederiksborgvej, og så til Stjerneborg Allé, og så er det jo vores stykke resten med alle vilde vegne. Og vi er nu kommet til hjørnet af Niels Bohrs Allé. Og der lå en butik i mange, mange år. Og den påstod, at den var Søborgs ældste købmandshandel. Det var en mand, der hed Carl L. Albrechtsen. Og han lagde meget vægt på at reklamere med, at han altså var Søborgs ældste. Man ser ham på et postkort allerede fra 1905, og da udstykningerne jo startede i år 1900 og 1901-2-3, så gik det stærkt, og han har åbenbart været en eller været den første, der lavede en købmandshandel. Og han skriver her i en annonce, Søborgs ældste købmandshandel anbefaler alle gangbare sorter konserves og delikat tæssevarer, vine og likører, samt førsteklasses varer i mel, gryn og kolonial. Og så står der noget, som nok undrer. Princip bedste varer til Københavns priser. Og det var sådan et argument, som mange af de lokale handlende brugte, fordi der var mange mennesker, der mente, at det var lidt billigere at handle i København. Og der var ikke nogen særlige kommunikationsmidler, så der var mange, der gik på deres flade sko ind til Nørrebro, hvor der var mere konkurrence, så kunne de tjene et par øre på kartofler og mel og hvad de ellers skulle have. Men han her var en filial af en butik, der lå på Bispebjerg, vil vi kalde det i dag. Carl L. Albrechtsen. Og han havde en ganske flot ejendom, en butik, der lå lige præcis der, hvor Frederikssundsvej og Frederiksborgvej mødes. Der blev jo så i 1940 bygget en stor etage, moderne etageejendom i den lille vinkel. Men der lå altså denne Albrechtsen på et meget tidligt tidspunkt, og vi har forskellige billeder af ham, og det sjove er, at på den ene af de billeder, jeg har, der er der en sporvogn, der kører til venstre, altså ad Frederikssundsvej, og den kom så til Brøndshøj, og så senere videre til Husum. Og til den anden side, hvor der også er en sporvogn, de indsporede begge to, der mødes de så, de to, men det er den samme linje, det er linje 5, og den kører så ud til Bispebjerg. Og det var ved forbindelse med, at Københavns Kommune havde indlemmet omgivelserne her, og så kom Bispebjerg Kirkegård og krematorium kort efter, og så også Bispebjerg Hospital. Og der havde man så den ordning, at hver anden kørte til Brøndshøj, og hver anden
kørte til Bispebjerg. Og der var jo mange, der synes det var lidt langt. Hvis man var nybygger i Søborg og boede i det nye villakvarter, så var det lidt langt at gå. Men man drømte jo så om at få ført sporvognen videre, men den kom jo først i 1924, og så var det ikke linje 5, så var det linje 16. Men her havde vi altså en mærkelig vejgaffel her, som ikke alene var en vejgaffel, det var altså også en sporvogns mødested for den samme sporvogn om hver anden af gangen. Og der hed i øvrigt Frederiksborgvej, som jo i dag starter der ved Frederikssundsvej. Den hed Bispebjergvej. Og det var denne Albrechtsen, som åbenbart gjorde det godt. Og han havde, jeg kan se, masser af annoncer, hvor han hele tiden understreger det der med Københavns priser. Og det var åbenbart den måde, man skulle sælge sig på. Og der har så været forskellige navne. Købmænd, der var senere en, der hed Wagner. Og senere var der nogen, der kaldte sig Det Store Lager. En, der hed Windfeldt. Men der var faktisk købmand lige til 1983, og blev den slået ihjel af supermarkederne. Men det var en meget populær købmand. Det Store Lager. Store røde skilte, nogen kaldte det De Røde Lager. Men det var jo sådan et lidt mærkeligt blandet kvarter, for i forbindelse, eller lige bag ved dette, på hen imod Niels også på langs glasen, så var der var nogle små industrier, bilværksteder og sådan noget. Det blev alt sammen revet ned i 1980'erne, og så kom der et ejendomskompleks. Gult, pænt, ordentligt, men det er altså noget helt andet nu. Og nu er der ingen butikker på Gladsaxevej mere. Det kan man vist roligt sige. Men så er der ikke så meget at sige om de næste huse. Men jeg kan da nævne, at der var et ismejeri. Det var jo mange af de der ismejerier, hvor man havde monopol på mælk og smør. Det måtte man ikke have i andre butikker, fordi der var sådan nogle bestemte begrænsninger for sundhed og sådan noget. Nu er jo alting pakket ind og så videre. Så. Men der lå et ismejeri, som blev kendt. Det er så meget sagt, men pludselig var der en vogn, en lastvogn, der kørte forbi, og så mistede manden åbenbart herredømmet og brassede ind i det her ismejeri, og der stod nogle mennesker på fortovet, og de røg så med. Det var en frygtelig tragedie. Så var der også en villa, der havde fået butik, og det var der jo altså mange af de her villager, der fik sådan en lille butik til ud mod vejen. Og der var sådan en frisør, og der var købmand, og så står der ved siden af Søborgs nye lille bil. Og det var en, der hed Thorvald Petersen, og han byggede det her hus i 1928, og han begyndte allerede som 2. år at være vognmand. Han havde kørt for forskellige
firmaer, og så startede han med det, der hedder en lille bil. Det er der vist ingen, der kender i dag. Men det var altså ikke en taxa, for der var nogle bestemte regler med, at en taxa, den kunne man hyre på vejen, mens den anden var en bestilling. Og det er sådan lidt besværligt, at man skal ringe først, og så kommer han, og så kører hjem igen, og ser om der er en ny bestilling. Der var jo ikke alle de der telefoner, som vi har i vores dage. Og så ligger der en af de der mærkelige etageejendomme. Lige pludselig har der altså været villaer på hele strækningen, og så på Glashusvej 76, der er et etagehus, vinkelret på vejen. Der var også nogle butikker men, i gavlen, men det er der ikke mere. Det er fra 1949. Og så kommer der nogle ældre huse, skal jeg love for. Og der er en af dem, der er til salg. Jeg har set i øjeblikket, og det er nogle fra 20'erne, som altså har ligget der og været sådan mellemting i et bykvarter og et villakvarter. Og der kan jeg se, at der er tit sat til sag. Så er der en villa på hjørnet af Maglegårds Allé, hvor vi er kommet til nu. Og der var en slagter. I det hele taget var der utal af forskellige små enmandsforretninger. Der var blandt andet en, der hed her på hjørnet. Det er lukket nu. Der var almindelig vittelse på huset på hjørnet af Maglegårds Allé. En af Viggo Torndyb Jensen. Billigste priser. Primær kvalitet, kød, flæsk og pålæg. Telefonordre ekspederes meget samvittighedsfuldt. Og han var jo en af dem, der har måttet lide. Men når man tænker på, at inden for 100 meter, der lå en til tre andre slagtere, så må man undre sig over, at det kunne gå. Men det kunne det altså. På det næste hjørne, der hvor der nu er en benzintank, der var en villa, som også havde sådan en mærkelig gevækst. En villa, der lå meget langt tilbage på grunden. Og så havde man bygget et vaskeri, og der må man undre sig over, hvordan det kan gå til. Men det kunne det altså, at man lavede vaskerier sådan her og der. Og der var jo ingen mennesker, der havde vaskemaskiner dengang, men her var der så et af de mange små lokale vaskerier, og det var Jensen. Nogen kan måske huske, at før der var den benzintank, der er nu, så var der et administrativ en afdeling af biblioteksadministrationen. Administrations- og indkøbsafdelingen, den var i det her nedlagte vaskeri. Og det kan man jo så grine lidt af. Hvad i alverden skulle det gøre godt for. Men dette vaskeri, det kom allerede i 1922, og var der altså op til ca. 1960. Og jeg har også nogle fine annoncer her, at alt modtager
alt tøj til vask. Og så er det, vi spørger, hvad er denne Jensen egentlig for en? For det er i virkeligheden en, der er startet som noget helt andet. Nemlig en gartner. Og så er vi nede ved det gamle vandværk. Og der havde vi så en gartner, der startede der. Og så blev det jo så til vandværk og kommunale institutioner og boliger. Og så måtte han se sig om efter noget andet. Og så, det var så sønnen, gartneriet er forbi, og det er sådan udviklingen. Og så blev det til, så blev han pludselig vasker, vaskeri. Og ja, den første handelsgartner, han havde noget så fint som en villa, der hed Talysi. Ja. Og så spørger man, hvem er så Talysi? Ja. Det var en gud i det gamle, klassiske Grækenland for vækst og gro og velstand og opvækst osv. Og det var en, der åbenbart havde læst sin oldtidskundskab, og senere end, så nu er der ingen, der kender Talysia, men det var en attisk høstfest til ære for guden, for æredyrkningen, frugtbarhed og glæde over naturens gaver, og det har så ligget der meget ensomt fra omkring år 1900. Og det var altså slut i 1922, og så kom det noget helt andet, nemlig vaskeri, hvor så sønnen fortsatte. Og så skal vi lige nævne, at den her Villa Talysia, hvor man kan se året skrevet helt oppe på den ejendom, der i dag hedder C.V. Rasmussens Minde, hvis man går helt op i spidsen, så kan man se, der står 1902. Men det var så, var gartneren jo så flyttet, og så købte Socialdemokraterne huset og lavede en børneinstitution, der efter sigende var den første egentlige børnehave her. Det, man kaldte det et daghjem. Og det fik så navn efter den første socialdemokratiske sognerådsformand, C.V. Rasmussen. Han boede altså ikke her, han boede på, svaret til Niels Bohrs Allé. Men det bærer stadig navnet nu, der er en anden institution her. Men dette Jensens vaskeri har åbenbart eksisteret i temmelig mange år. Så blev det hele revet ned sammen med naboejendom, og så kom der en tank. Det var først en Chevron-tank, og nu er det vist Uno X. Men nu taler man om, at der så skulle komme en little og 24 boliger. Og det må man jo spekulere nok lidt over. Hvordan i verden kan de få både et supermarked, altså en little, og 24 boliger. Men det er i hvert fald planen, og det er jo meget skægt at tænke sig, at da vi flyttede ud til kvarteret for over 50 år siden, der var der butik ved butik, masser af grønlandere, masser af ismagerier, masser af slikbutikker, masser af slagter, osteforretning og fiskeforretning og alt muligt. Og nu er der fuldstændig blæst for butikker, men det kan være, at der så kommer en af disse store
internationale supermarkeder. Så det næste, det var en ganske flot ejendom. Og det ærger mig naturligvis, at der ikke blev reddet en tavle. Der stod fridags hvile, og så et eller andet årstal. Det har sikkert været 1902-3-4 stykker, og det var en ganske flot ejendom. Og der var sådan en marmortavle, hvor der stod på, og det kunne jeg desværre ikke redde. Det var for sent. Så var der en vognmand og forskellige ikke særlig interessante huse, men der var der nogle pludselig sådan en etage ejendom, og så er vi kommet op til Selma Lagerlöfs Allé, og der kan jeg se, at alene i den nummer her er der en halv snes beboere. Og det er jo nok meget karakteristisk, at der lige pludselig så er der en etagehus med butikker. Butikkerne er væk, men etagehuset er der sandelig. Det er fra 1932, en rødstens ejendom, hvor jeg kan se, at der meget tit har været lejligheder til salg. Og i af dem kan jeg se i det værnemager arkiv, jeg har været ude at studere på Frihedsmuseet, der så jeg en, der hed Alfred Bannert, der boede netop her på Gladsaxevej 100. Han erklærer sig som aktiv nazist, og han vil gerne have et agentur via det tyske handelskammer. Ellers er det ikke en, vi sådan kender mere. Så er vi nået op til der, hvor Selma Lagerlöfs Allé er, og der er jo på hjørnet, en lidt længere ned i hjørnet, var der jo en meget stor forretning, der startede også som sådan en lille baghaveforretning, den der hed Harder. Harder har det hele, sagde man. Og det var sådan en, der startede med sådan en lille haveudsalg eller sådan små ting. Og så havde konen butikken, og manden havde en anden butik inde i København. Og det blev en kæmpe virksomhed, og nu er det fuldstændig borte. Men det lå på en villavej, og store ejendom i to etager og kæmpe udvalg. Det var en, hvor der også kom mange håndværkere, og der var også køkkenhus, det var porcelæn og alt muligt. Men så er vi kommet op til hjørnet af Runebergs Allé. Og der lå et meget sødt lille hus, der hed Mariebo. Og nogle husker det nok, at lige bagved, der lå villaen, hvor der boede mennesker, og så var der bagved en lille sådan skur, eller skal kalde det for en pavillon, hvor der var en cykelsmed. Men her var der en skrædder, som vi skal fortælle lidt om. Det var en af disse mange østjøder. Og det glemmer man jo, at Hitler, ja, det glemmer man ikke, at Hitler var en stor antisemit. Men det var simpelthen ikke meget bedre i
Sarens Rusland, altså før Første Verdenskrig. Han forfulgte også jøder, ikke med gaskammer naturligvis, men på alle mulige måder blev de berøvet deres almindelige borgerlige rettigheder, og så var der mange af dem, der stak af, og deres drøm var selvfølgelig at komme til Amerika. Men det var jo fattige folk, det var jo almindelige håndværkere, de fleste af dem, og de var overvejende skrædere og snedkere. Og der kunne man jo sige, at hvis skrædderen havde sin saks og sin nål og sin tråd med i baglommen, så kunne han altid starte. Og hvis en snedker havde sin hammer og sin sav og sin tommestok, så kunne de også altid starte. Der var en helt stor koloni af disse østjøder her. Og der boede i denne villa en, der hed Leiser Altermann. Og han havde en meget fin annonce her om alle de præmier, han havde fået. Han havde fået en præmie i København i 1902, og en præmie i Paris i 1904, og en præmie derovre, hvor han kom fra det gamle Tsarrige, det Polen i dag, Bialystok i 1897. Tilkendt diplom for særlig dygtighed. Og jeg har en anden annonce fra ham. Mit anerkendte herre- og dameskrædderi, hun glæder sig også, at 74, som det var dengang, anbefales med alt til faget henhørende. Stof haves og modtages til forarbejdning. Medbragt stof tilklippes, så de selv kan sy det. Forskellige mønstre sælges. Rensning og oppresning. Priserne er som før krigen. Og det her, den annonce, jeg sidder og læser op af, den er fra 1923. Priserne er som før krigen, det er altså før første verdenskrig. Denne jødiske skrædder, det var sådan en flittig lille mand, som mange af disse håndværkere jo var. Sådan enmandsfirmaer, og de var jo umådelig flittige, og der var der jo nogen, der så lidt skævt til dem, men de var jo meget dygtige håndværkere. Så kom jo besættelsen, og i de første år af besættelsen, der havde man jo det, man kaldte forhandlingspolitikken, og hver gang tyskerne antydede noget med, at vi må have jødespørgsmålet løst, så kunne de danske myndigheder sige, jødespørgsmål, vi har ikke noget jødespørgsmål her. Der er nogle døde i Danmark, men de er fuldstændig almindelige borgere. Ligeberettighed, der er ingen nogen som helst grund til at snakke om det. Og derved blev det jo så også indtil den danske regering gik af, og det var jo så i august 1943, og kort tid efter, i begyndelsen af januar, der lavede man jo denne jødeaktion så. Og så var der jo heldigvis nogle pæne tyskere i ambassaden, der havde ladt det sive og fået informeret alle de jødiske organisationer, at nu den og den dag, den 3. oktober, 2. oktober, 3. oktober, var det, at nu skulle de sørge for ikke at være hjemme. Og i hvert fald ikke at lukke op, hvis de var hjemme. Og det bevirkede jo så, at de fik et meget, meget magert udbytte ud af det her. Man regner med, at der var godt 7.000 jøder
i Danmark, og de fik kun fanget godt 400 af dem. Og det var jo for det meste ældre folk. Og der var jo mange af de ældre her, der sagde, jamen herre Gud, hvad i alverden skulle de os? Jeg har ikke gjort noget, og vi har jo aldrig været deltaget i noget som helst, og hvorfor skulle vi ikke have lov at være her? De troede ikke på det. Og det var blandt andet altså den her alter mand på Gladsaxevej. Hans kone var heldigvis havde en af sig for hende. Hun var født i 1875 og død i 1940. Men denne skrædderen selv, Leiser Altermann, der var født i 1872, han døde allerede i den 29. januar 1944. Og de kom der altså ned i oktober, november, december, januar. Han døde altså efter 4 måneder, og det har selvfølgelig været en skrækkelig historie, og man kan jo ikke lade være at tænke på den stakkels mand, der var flygtning 2 gange. Først for den russiske zar, og så siden hen for Hitler. Og det er jo meget, meget tragisk. Der var en anden også her fra vores område, der boede oppe ved rådhusområdet, der også blev taget. Og den her stakkels mand, han blev han blev 72 år. Og det må man nok sige, det havde ikke været nødvendigt. Men der var selvfølgelig mange af de ældre, der ikke fik den medicin og den pleje og så videre, de skulle have. Så er der ved denne, det er den ligesom bagskur eller pavillon, eller hvad vi skal kalde det for. Der var jeg så i mange år en cykelhandler. Først var der en, der hed Otto Christensen, og så var der en, der hed Vagn Hansen, og så er der nu bygget et helt nyt, moderne hus, der står her ved en annonce for dem i 1906. Her opføres 5 velindrettede ejerlejligheder i høj kvalitet. 2-4 værelses lejligheder i størrelsen 70-98 kvadratmeter. Og den er der jo så nu. Det næste, vi kommer til, det er en meget markant hjørne. Og det er et bindingsværkshus. Så gammelt er det altså heller ikke. Jeg har her et årstal. Det skulle være fra 1922. Og være bygget af en af de store håndværksmestre her i kommunen, Peter Johansen, der boede på Runebergs Allé og havde en stor plads. Der gik helt over til Værgelands Allé. Men han, jeg ved ikke hvorfor han har bygget sådan et bondehus, eller det skal ligne et bondehus, det er altså fra 1922, så gammelt er der altså heller ikke. Men der har i mange år jo været en bager, og han kaldte sig jo så bondebageren. Og han havde, jeg har her en omtale af han ejeren her. Han hed Arvid Sørensen.
Han fejrede 60 års fødselsdag og 30 års forretningsjubilæum i 1999. Men det fik altså en hurtig ende. Det var i april 99. Og han døde så et halvt år efter, 26. i 10. Bondebageren er død. Og det gik fra at være en af byens bedste bagerier, der var helt kø udenfor om søndag morgen, og han leverede til alle mulige ting, men åbenbart så, da han døde, så døde forretningen. Også jeg tør ikke se, hvad der skete, så den stod tom i lange tider, og nu ved jeg ikke, det ser ud som om, den er ved at blive restaureret, men ikke til butiksbrug, til almindelig beboelse. Vi starter næste gang på noget helt andet, nemlig det store byggeri, Marielyst. Marielyst, bebyggelsen er noget af det smukkeste, der er lavet her i kommunen, der det gang man lavede det, der hedder lavt og grønt byggeri. Det var gården Marielyst, som der er en masse at fortælle om. Men lige før vi kommer mellem Marielyst og Bondebageren, så lå der en fabrik, en lidt mystisk fabrik, men som også har en historie. Og det begynder vi på næste gang. Vi siger tak, fordi I lyttede med, og det var Hermans hjørne. Tak.